Hej og velkommen til præsentationen af lagerstyringssystemet, der er lavet til butikkerne Pif Paf og Puff. Her ser vi første side, der møder brugeren. Det er vores login side, hvor man skal verificere, at man har adgang til systemet. Jeg logger lige på en gang, så vi kan komme videre til det næste. Her skal man også vælge, hvilken butik man arbejder i, og jeg vælger legetøjsbutikken her. Når man logger ind, kommer man ind på vores forside her. Forsiden den indeholder ud over en menu i toppen, som er på alle sider, en liste over alle de varer, der er i systemet. Det er meningen, at man her hurtigt skal kunne komme rundt til alle varerne og søge igennem dem. Derfor har vi lavet en søgefunktion herude til venstre, hvor vi blandt andet kan søge på varenummer 3. Nummer 3 og få knuden her. Man kan også søge på flere kriterier, for eksempel hvis vi gerne vil have brand 1 og vi vil gerne have den racerbil de har lavet, så søger vi her og får den her. Når vi så har fundet varen og gerne vil ind og se mere om den eller ændre den, trykker vi på se varer. Her kan vi se blandt andet en beskrivelse af varen, en farve på varen og en højde, bredde og længde af varen. Hvis vi gerne vil ændre det, går vi ind under redigere produkt. Her ændrer vi for eksempel til grøn og siger gem ændringer. Nu kan vi se, at den har ændret sig til farven grøn i stedet for blå. Hvis vi gerne vil oprette et nyt produkt, så trykker vi opret produkt op i topmenuen. Her indtaster vi varenummer 10. Navn, det er en gris. Leverandørserværet, der er det 2. En salgspris på 20 kroner. Og en indkøbspris på en 5'er. Beskrivelse, der skriver vi bare, at det er en gris. De sidste par ting behøver vi ikke vælge, men vi skal vælge et brand og trykke opret. Og nu kan vi så se, at den er kommet med ned i bunden her. Nu hvis vi gerne vil vide noget om leverandører, så kan vi enten ud for den enkelte vare vælge varens leverandør, eller i topmenuen kan vi vælge leverandører. Her kommer vi ind på en liste over alle de leverandører, der findes i systemet, hvor vi selvfølgelig kan gå ind og vælge for eksempel Lamars leverandøren her og få lidt flere informationer. Vi kan også her gå ind og redigere i de her informationer, eller tilføje og slette brands, som leverandøren har. Vi kan også ligesom med produkter oprette en ny leverandør, og det fungerer på præcis samme måde. Som vi kunne se tidligere, har leverandører brug for brands, og dem skal vi selvfølgelig også kunne redigere. Det gør man heroppe i topmenuen under brands. Her kan man enten slette brands eller oprette nogle nye. Det vi også skal kunne styre i det her system, og noget af det vigtige, det er at styre brugere og deres rettigheder. Det er brugerne af selve systemet, hvem der skal kunne oprette produkter osv. Her har vi i topmenuen igen en liste over alle brugere. Hvis vi går ind på den enkelte bruger, så kan vi se medarbejderens navn, adresse, telefonnummer og sikkerhedslevel. Her er der 2 forskellige sikkerhedslevel. Der er sikkerhedslevel 1 eller sikkerhedslevel 2. Sikkerhedslevel 1 er beregnet til at være administratorer, hvor sikkerhedslevel 2 kun er almindelige brugere, der ikke skal kunne helt lige så meget. Vi kan selvfølgelig også oprette en ny medarbejder, en ny medarbejder, og det gør vi her, og der står også beskrevet, hvad der er hvad. Systemet her skal også kunne holde styr på, når kunder kommer ind og bestiller. Det er for det meste for de her butikker, når kunder kommer ind og er gravide og skal bestille babyudstyr til en gang, når de føder. Der har vi lavet en bestillingstab heroppe til at holde styr på det.
Der er en liste her over alle bestillinger, og så er der ude i venstre side, at man kan søge på kundenavn, telefonnummer og på leveringsdag. Man kan gå ind på den enkelte bestilling her, ind på Evas for eksempel, og se alle de oplysninger, der er nødvendige om hende, hvor meget hun har betalt, rabat, hvem der har stået for bestillingen og termin osv. Her kan man også se hvilke varer kunden har bestilt. Hvis vi går tilbage en gang, kan vi se her, at vi kan oprette en ny bestilling. Hvis vi gør det, først skal man oprette kunden inde i vores system. Her opretter vi bor på Provstevej, telefonnummer 60 60 30 og et mobiltelefonnummer også. En e-mail kunne være på. Sådan. Så kan vi se, at kunden her er blevet oprettet. Hvis vi trykker på kunden nu, vælger en termin. Det er den 23. 6. 2015. Så vælger vi en sælger. Det kunne være Jon, der har stået for den. Rabat på 200 kroner og i alt betalt 3.000 kroner. Kommentaren, dette er en kunde. Opret. Nu kan vi se, at denne bestilling, der lige er blevet lavet, er kommet herind. Der kan vi gå ind, og så vil vi selvfølgelig gerne tilføje nogle produkter. Så kommer vi ind på tilføj varer til ordresiden. Den minder rigtig meget om forsiden. Den har de samme søgefunktioner som forsiden. Men den har et bestilt antal og en tilføj, som forsiden ikke har. Hvis vi nu siger, at jeg gerne vil have 3 legeknuder til den her ordre og 2 rangler, og så går vi tilbage til bestilling og kan se på igen, og så er der blevet tilføjet varer til denne bruger. Den sidste ting, vores system skal kunne håndtere, det er, hvis der er lav varebeholdning af nogle varer. Så skal kunden kunne komme ind på mangelvarer og få en liste over alle de varer, der er for få af i systemet. Det er noget, man indtaster på for hver vare, hvor meget der er et minimumslager på, og så kan man gå ind og se dem her og få lavet en bestilling af dem. Sidste funktion vi har, det er log ud. Det er til, når man er færdig med systemet, så logger man lige ud en gang. Og hvis vi så nu prøver at tvinge os ind på forsiden, kan vi se, at vi bliver kastet over til en no access side. Det var det for denne gang. Tak for nu.